Hallo. Jagger. Lækker hold. Ja, tak. Woo! Flot. Du har sgu nemt dig, eller? Kommandør. Push. Han er god. Kommer det? Ja! Ja tak. I klasse. Kip. Airport. Så. Aus. Ja tak. Lick. Vi ser, at du kan stå. Det er en håndsbold. Men du er fandme sød alligevel. My comment. For fuck's sake, will you listen? The music is spot on. Go easy on me.
Dygtig. Ja, han er dygtig. Det er hun også.